Hej, vi skal lave en challenge her med Sprite Banan Challenge. Som vi kan sige, vi har Sprite'en derovre, og vi har lige været oppe i Rema for at købe 6 bananer, 3 til os hver. Og så går det på, at vi skal brække os, og det gælder om at spise dem så hurtigt som muligt. Ja, og så kværne med Sprite. Vi har bare lige taget med og vi vent lige skal åbne. Kan du holde det? Jeg skal lige åbne sin. I wanna see you, baby. Det smager lige. Hvor skal jeg stille min bananskrald i en hest? Så tager vi den skraldspand bagefter. Okay, er du klar? Hvor det var? Ja. 3. Hurtigt. 3, 2. Retterne er ikke så vild med banan. Film på mig. Karl. Vi får et minus, fordi jeg gør det sådan her. Fuck, jeg ser grim ud. Men Fuck, nu behageligt. Hvad er det? Jeg går lige over det. Film mig, Karl. Nej. For helvede! Det er bange. Nu begynder bananen at smage. Og der er stadig en endnu. Det var meget. Ikke brændtruk, nej! Der er en film for mig. Og slam! Og så... Ja. Nu skal jeg tredje gang. Og det er hårdt. Grunden til Grunden til at vi gør det her, det er for at slippe på skolen. Ja. Det var lige også nok lidt dumt. Hvis min mor skal se med. Det skal hun ikke. Fuck, hvor er det altså. Jeg tror aldrig, jeg har spist 3 bananer så hurtigt. Min mad rundt. Ja, jeg holder. Hallo?
Jeg kan ikke sluge. Jeg har dårligt. Ja. Mere spray. Det er ikke særlig rart. Der kom der lidt. Nej, en god. Jeg er bare svimmel lige nu. Ikke dejligt. Der kom. Hvor klamt. Nej, hvor klamt. Ej, hvor klamt, mand. Nej. Ej, I skal se det, YouTube. Han brækkede sig lige. Nej, det var ikke sødt, at vi kan klippe det. Kan de se det? Hvor klamt. Nej. Se, hvad der kom ud af ham. Det virkede ikke på mig, men jeg skal stadig. Kan I se det? Træk det hurtigere. Træk det hurtigere. Nej. Jeg filmer dig, mens du gør det, Karl. Ordne dine ting. Fy for satan. Jeg tror, vi har set det. Jeg tror ikke, der kommer mere. Jeg tror, I skal ikke se det her, hvis I skal spise noget morgenmad eller noget. Tak fordi I så med. Vi kan lige se det en sidste gang. Kan lige... Nå, fuck den Okay, vil du holde den her, så holder jeg den Ja, op. tak. Nej. Kan man se det? Selvfølgelig. Det er lige ved at falde ud. Karl. Nej. Jeg kan... Tak for video. Tak fordi I så med. Kasper og Karl. Fik I den? Jeg gør.